Så er der fuld gang i optagelsen. Du optager. Så får alle ved, at de bliver optaget. Hey, I bliver optaget! I bliver optaget nu. Så skal vi dele noget skrivebord. Yes. Så tror jeg, vi er der. Ja. Det hold der. Er det en ny hold, eller hvad? Nej, nej. Det er dem, der hele tiden har været. Hvorfor kom I efter? Fordi de lavede noget andet. Nå. Ja, de havde nemlig praktik. Godt, det er den her, vi deler på, så det er her, vi bliver. Lad os se, så skal vi lige have noget code startet, og vi skal lige have noget Firefox. Det synes jeg, at vi kan deltage mig her. Jamen, så bliver han nødt til at downloade og installere den. Men tak. Hvor har vi den henne? Der. Okay, så. Det, som der var opgaven i går, som I skulle sidde og arbejde med derhjemme. Kan I se koden inde ved siden af? Bare række en tommelfinger i vejret eller et eller andet. Super, godt, tak. Det, som vi skulle arbejde med hjemme i går, det var jo at få tilrettet alle vores routes, sådan at det overholder de her REST-principper for et REST-API. Og det var jo det her med, at vi skulle lave et tomt objekt, og så skulle vi lave data-objektet, som egentlig til, indeholder vores rows, og så skulle vi lave et URL-objekt. På den måde, at når vi ud, nu skal jeg lige starte serveren først. CD server og npm run der. Sådan der. Og hvis jeg så går herud og siger lokal hoste på 333 og så videre. API V1 eksempelvis products. Så bør jeg nu få et dataobjekt, jeg kollapser lige, et dataobjekt og et URL, eller et data array er det jo så, og et URL, så jeg kan se, hvad er stien hen til. Ja. Og du har et spørgsmål. Ja, det har det tog lang tid. Det vi snakker om i morges, nemlig om den URL der skal sendes med. Der skal altså sendes en URL med, ikke? Jo, denne her. Ja, men i den virkelige verden ville det jo ikke have været localhost, så ville det have været Brians Polso 2, ikke? Det er korrekt. Det som Christian spørger om, det er, ude i den virkelige verden, der vil man jo ikke skrive localhost i URL'en, der vil man jo skrive den rigtige adresse til API'et. Og det er derfor, vi i virkeligheden, når vi udvikler sådan noget her, så arbejder vi med to ting. Vi arbejder med development API'et, det API, vi bruger, når vi skal teste, at vi er ved at lave noget, og så arbejder vi med production API'et. Og det kan man, skal jeg lige det rigtige sted hen. Jeg skal lige finde hoved og hale i alt, hvad jeg har her. Vi kan jo ikke se på Mark dernede i hjørnet, så vi minimerer ham. Men så kunne vi i virkeligheden have en variabel her, som kommer et andet sted fra. Versionsnummeret, det vil være det samme begge steder. Fordi vi skal have API'et, vi bruger i development, og API'et, vi bruger i production, skal jo helst fungere på samme måde. Så det bør være samme version. Men hosten er jo forskellig. Den hedder måske ude i den virkelige verden Brianspøjser eller biverspøjser.dk /API/V1. Men denne her, den kan jo komme et andet sted fra, og det er noget, der hedder Environment Variables. Så der kan vi have på vores lokale maskine, der kan vi have nogle miljøvariabler, som gør, at det er den der host, vi bruger. Og når vi pusher til production, altså for eksempel til Netlify, så er der en anden variabel der, der siger noget andet her. Nu har vi bare kodet det statisk. Ja. Men det er sådan en lidt mere dynamisk måde at styre de ting på. Så du har fuldstændig ret. Jo, det ville vi selvfølgelig ikke. Det var den ene. Han bliver ved med at poppe op dernede i hjørnet. Væk med Mark. Men vi kan ikke høre, om jeg har slået lyden fra her. Hvad siger du? Ja. Så kan jeg ikke høre. Det var den ene ting, vi skulle sørge for. Den anden ting, vi skulle sørge for, det var, at vi får de rigtige fejlkoder, hvis noget går galt. Og vi kan se her, her mangler jeg jo rent faktisk i vores products, denne her. Der mangler jo faktisk en fejlkode et sted. Kan I se det?
Fordi der er det bare den der, vi startede med. Linje 12 er jo... Linje hvad? Linje 38, hvad siger I der? Hvad gør vi? Hvad gør vi her? I må også gerne svare inde ved siden af i chatten, hvis I er hurtige. Det der står der, det er jo forkert. Der skal stå noget andet. Vi skal have skrevet noget andet i stedet for den linje der. Christian har et bud. Det vi gjorde, da vi lavede det rigtigt, det ene sted, der var på mange steder, det var, at vi throwede en ny error, ikke? Ja. Og så sendte vi en 201-status. Ja, 201, det er jo OK created. Og det er ikke det, der sker her. Nej, det er med på. Ja. Det der sker, der er fejl. Men vi skal faktisk heller ikke throw. No. Vi skal heller ikke catche. Jeg har en her, som hedder, hvis der er en fejl, det er det der, så skal vi sende en status, der hedder 500. Okay. End. Så res status 500, og hvad var det, det betød? Internal server error. Ikke bare server error, men internal server error. Sådan der. Og så afslutter vi indholdet, men det er ikke nok det her. Altså vi laver et response, det er det, der bliver spyttet tilbage til klienten, det er responset. Så sender vi en status med vores response, og vi afslutter indholdet med end. Hvad siger Mikolaj? Hvorfor? Du kan også gå return rest status. Ja, jeg kunne også skrive det op foran, men hvorfor er det nødvendigt at returnere? Det er faktisk ikke nødvendigt, der. Jo. Fordi du kommer ikke til alles. Jo. Nej, okay, hvis jeg havde gjort sådan her. Så skulle du have return. Så skulle jeg have et return, og det her det er faktisk også en pænere syntaks, jeg kan bedre lide det her. Ja, det gør jeg. Så slipper vi for at have et else, så har vi ikke så dybe nestinger, indenteringer. Det er en lidt renere syntaks. Men return gør jo så, at resten af koden i denne her funktion ikke bliver udført. Så alt det her nede, hernede, det bliver ikke udført, hvis vi ryger ind i vores if. Men hvorfor skulle der være en error? Et intern serverfejl. Er der noget, gået noget galt på serveren? Så hvad? Der er ikke forbindelse til databasen. Så skal du have error der. Ikke sådan en query. Ikke forstået. Hvis du ikke kan forbindelse til database, så skal du sige standard status, så du har det selve oprettelsen af forbindelsen. Men hvad nu hvis det sker efter oprettelsen er oprettet? Ja, hvis du har det, fået forbindelse til serveren. Ja, men det sker så hurtigt, at det slet ikke kan... Nej. Det gør det ikke. Forbindelsen til databasen sker i det øjeblik, du starter din server. Altså den her applikation. Så forbinder du til databasen. Når jeg tænker på PHP. Ja, der er nemlig ikke et problem. Når vi starter vores applikation, så forbinder vi til databasen, og den forbindelse, den står bare og hyver sig, og venter på, at der kommer noget kommunikation over forbindelsen. Men hvad nu, hvis vi har forbindelse til databasen? Vores applikation kører, men så dør databasen. Den er lige blevet sparket i skridtet af en kæmpe. Det ved jeg ikke. Og så døde den. Det ved jeg ikke. En stor kæmpe. En stor kæmpe lige. Ja, en stor kæmpe. Så er forbindelsen jo væk lige pludselig. Og så sender vi en request. Vi vil gerne hente noget fra databasen, hedder requesten. Men det kan vi jo ikke længere få lov til. Så er det en intern serverfejl. Det vil sige, intern serverfejl, det er typisk sådan noget infrastruktur. Yeah. Der er noget infrastruktur, der går galt. Så det er noget, brugeren, klienten ikke kan gøre for. Så det er en god idé at have en error. Vi skal altid fejlhåndtere. For det første, så når jeg laver apps, så laver jeg ikke på den måde, så bruger jeg try catch i stedet, som er wait. Men det er også en måde at lave fejlhåndtering på. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så der bruger jeg i catchen, der sender error. Ja, men det kan du også sagtens gøre. Det er også en måde at lave fejlhåndtering på. Hvor, ja. Det vil jeg også gøre, hvis SQL, MySQL 2, den der pakke, vi bruger til at lave det her med, hvis den understøttede async await, hvilket den ikke gør lige nu. Nej, den understøtter nemlig ikke promises af sig selv. Nå, okay. Men det kan man få den til.
så kan du gøre det der med wait og så altså, jeg bruger MongoDB. Der, ja, men den understøtter promises. Ja. Men det var det, vi skulle i går, og også lidt i sidste uge. Ikke sandt? Ja. Jeg vil ikke gennemgå, hvordan vi laver hver eneste ting her, fordi det må I selv sådan ligesom styre. Charles? Hvor kommer versionen fra, spørger Mark? Altså, denne her, tænker jeg, du mener, Mark. Er det den, Mark? Ja, chatten. Ja, tak. Ja, okay, og lige sådan er der også en version hernede, og der står sørme også hoster-versionen. Hvor fanden kommer det fra? Jamen, dem har jeg bare smadret ind helt oppe i toppen af koden her. Ja, det var det svar, Mark. Jeg kigger ikke. Nå, forkortelse. Det var Mark. Kommer det sådan noget? Nej. Men Mark, det er jo fordi, jeg har brugt den der host og version, den har jeg brugt en masse steder. For eksempel har jeg brugt den her foran, version foran route navnet, som er her. Og så har jeg brugt host og version der, hvor jeg bygger URL'en. Og det gør jeg med variabler, fordi så skal jeg kun ændre det et sted, hvis nu at jeg bliver enig med mig selv om, at port 3333, det er en fuldstændig åndssvag port, eller den er optaget af et andet program, så jeg skal ændre porten til noget andet. Så kan jeg bare ændre porten til noget andet et sted, og så gælder det alle steder, fordi jeg har brugt variablerne dernede. Men jeg vil gerne forklare det lidt dybere til dig, Mark, fordi du... Okay, godt. Kom med det, Charles. Da jeg skulle lave det om i går, så hver gang jeg havde rest og sendt objekten, så døde serveren. Der er ikke noget, der virkede. Hver gang du havde rest.send med, så døde serveren. Der var ikke noget, der virkede, da du lavede det om i går. Ja, men så har jeg udkommenteret det alle steder, så det virker, som det skal nu. Men så snart du udkommenterer det alle steder, så virkede det. Ja. Altså, hvis du for eksempel lavede noget rest.send her, så virker det ikke. Men, så er der ikke noget, der virkede. Men okay, der er nogle ting, jeg skal være opmærksom på. Som kan gå galt for jer, når jeg laver det her. Det er, jeg har før sagt, en HTTP request indeholder altid hvad? Hello. En header and body. Echo. Indeholder altid en header and body. Og et response indeholder altid. Så kan det ikke være længere med. Ja, det jeg tænker. Hvis en request altid indeholder en header og en body, hvad tror jeg så en response altid indeholder? En header og en body. Yes. Ja, den sagde cannot send headers after headers has been sent. Og det kommer til at ske, hvis vi har hvis vi nu for eksempel slettede den her return her. Det skal I ikke gøre, men hvis jeg nu gjorde det. Jamen så lad os se, hvad der sker. Vi kører vores DB query. Der sker en fejl. Vi har ikke forbindelse til serveren, eller SQL-sætningen er forkert skrevet, eller et eller andet. Så laver vi et response, og et response indeholder altid en header. En header. Så vi laver et response, sender det afsted, og så går vi videre i koden. Og hvad sker der nede i bunden af det? Jamen der laver vi et nyt response, som har en ny header. Men et response har altid kun en header. Så vi kan ikke sende to responses afsted, for så sender vi i virkeligheden to header afsted. Det kan ikke lade sig gøre. Så dør baby. Ja, hvis du så laver et rest nedenunder det, så dør baby. Fordi så kommer du på et eller andet tidspunkt til at sende to responses afsted i samme route, og det må man ikke. Ja, okay, så dør det, fordi jeg skal lave rest send i stedet for den anden, ja. Ja. Altså det her mønster, eller det her pattern, eller hvad vi skal kalde det, det er en ganske udmærket måde at gøre det på, og det er også noget, I vil møde ude i den virkelige verden. Var det svar nok? Ja, det var det. Så, ja. Udover, nu har vi jo lavet det der let object, og så putter vi data ind, og vi putter URL ind, så kunne man også putte alle de der andre ting, jeg snakkede om, paginering, altså hvor mange objekter er der i alt. Hvor mange ser vi lige nu, hvad er limit, og hvad for en side er vi på i vores pagination? De der ekstra variabler, jeg snakkede om. Kan I huske dem?
jeg lavede et eksempel over i mine noter her, som også ligger ude på, på Teams. Den der, der havde alle de der next og previous link og så videre. Det er også der, vi skal bygge dem. Men jeg synes der er noget bøvl, der er pagination, fordi at, så skal man hente count af alle items, og så skal man lave ny query. Så er det 2 queries. Det er sådan en MySQL virker. Ja. Løb med det. Embrace it. Men det er ikke noget, vi skal gøre. Det er ikke noget, vi skal gøre voldsomt meget ud af, fordi det er ikke inden for jeres scope det her. I skal bare vide, at det er en del af REST, at man kan gøre sådan noget her. Eller det bør man få, hvis det er et rigtigt REST API, man konsumerer, så bør det også indeholde sådan nogle ting her. Okay? Skal vi lige se et eksempel ud fra den virkelige verden, der gør det? Ja, yeah, det skal vi, sagde I alle sammen. Vi kunne bare gøre det. What? Heroku. Har de lukket det? Er det Heroku? Jo, men de har sgu lukket det. Nej, de har forvildet noget til IO. IO? Du kender det lige fra. Måske. Det var inden for mit går, der virker den. Star Wars AV? Ja. Okay. Du kan bare søge det i Google. Nej, nu stopper du. Søg det i Google. Vi bruger ikke Google her, vi bruger DuckDuckGo. Og det er næsten så godt. Jeg kan nok, hvad det gør. Det er .dev. De har lavet om til .dev, okay. Hvor har vi den henne? Det der er gode, det er dok. Men du får bare en masse andre ting. Ja. Som den tænker, det kunne være, du vil have dem. Nå, men så prøver vi .dev. Hold dog op. Sådan der. Åh, oh, Sabi. Så får vi noget helt andet, der ikke er safe for work. Det skal vi ikke. Sådan der, Star Wars API. Lad os lige se, hvordan et output fra den ser ud. Kan I læse det? Ja. Vi har... Nu kommer de at tage håndtegn af. Håndtegn? Ja, håndtegn. Der er ingen, der laver tørre håndtag af. Nå! Ja. Det skal også bare gøres 2 gange om dagen. Så det gør det om, til middag og til om eftermiddagen, når vi alle er gået. Jeg tror, det er fordi, de tror, de ikke må komme ind og forstyrre. Men der har vi sådan en her. Den er faktisk ikke 100% i orden. Kan I se det? Eller nej, den her er faktisk i orden, fordi den indeholder ikke et dataobjekt med flere. Den indeholder ikke et array med flere ting. Men hvis vi nu tog og kiggede på, bare på people. Hvad får vi ud af det? I stedet for at kigge på et bestemt people, så kigger vi lige på alle sammen. Request. What? Det får vi ikke lov til, eller hvad? Jeg kan prøve til det næste dag. Så prøver vi bare herop. Oh. API. People. Så får vi sådan en herfra. Kan I se? Count. 82. Next. Og den er svær at se, men der er faktisk et link her. Det er dårlig styling. Der er faktisk et link der. Det er dårlig styling. Og der er også links hernede, kan I se. Ja. Men så ved vi, at hvis jeg skal hente den næste side, jamen så skal jeg gå ind på det link. Så får jeg min result, det er den, vi kaldte data. Den behøver ikke hedde data, den må også gerne hedde result eller noget andet, der giver mening. Men den indeholder et array, som indeholder selve objekterne. Og lad os se, om der er noget nede i bunden, som er blevet sorteret. Det var der ikke. Jo, der er de her create. Hvornår er ressourcen oprettet? Og hvornår den sidst blev redigeret? Dem kunne man også have på. Så det her, det er et level 5 REST API. Det fungerer som version, det vi så nede i bunden med create. De gemmer muligvis deres version. Nej, det er hvornår ressourcen er blevet oprettet, og hvornår den sidst er blevet redigeret. Det har ikke noget med versionen at gøre. Jeg tror kun, de har et version 1 på det her API, så der er der ikke nogen grund til at versionere det. Men man kan gøre versionering på flere måder.
en af måderne at lave versionering på, det er ligesom jeg fortalte jer, at vi kan skrive det op i UL'en. V1. Ikke? Det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på, det er at have versions, at have versionsoplysningerne i, i en header. Men fordi Star Wars API'et ikke er versioneret, så er det ikke nødvendigt overhovedet at beskæftige sig med versioner. For det hvad? Fordi Star Wars API'et ikke har flere versioner, er det jo slet ikke nødvendigt at beskæftige sig med versioner i Star Wars API'et. For der er kun den ene version. Ja. Ja. Okay. Spørgsmål til det? Spørgsmål inde ved siden af, så nu skal skrive. Skriv for helvede. Skriv. Skriv hurtigere. Hvis de nu valgte at tilføje nogle af alle nye personer fra de nyere film, okay. Nej, for det er bare flere ressourcer. API'et fungerer stadigvæk på samme måde. Det Natasha spørger om, det er, hvad nu hvis der kom flere personer ind i API'et, under people for eksempel. Skulle vi så ikke have en ny version der, så siger jeg nej. Det er fordi, det er jo bare en ressource, der er blevet tilføjet til et endpoint på API'et. Men hvis vi laver API'et om, hvis vi nu lige pludselig kalder people for characters i stedet for, så du ikke længere kan gå ind på people endpointet, du skal ind på characters endpointet. Så er det en ny version. Mm. Er der spørgsmål til os? Nej. Nej, heller ikke inden fra siden. Der er ikke nogen hype i chatten. Der er ikke noget hype i chatten. Husk at subscribe og like. Men lad os kigge lidt på, hvordan vi kan opdatere en ressource. Det er jo de to ting, vi mangler. Update og delete. Og det jeg gerne vil gøre, nu tager vi bare en simpel en. Så vi opdaterer navnet på en farve. Så det første vi gør, det er at vi går over i vores klient, og så laver vi en ny fil herover, opdater, eller rediger, lad os kalde den rediger. Rediger farve.html. Og så laver jeg lige en tilhørende JavaScript fil med det samme. Jo, det er over i klienten, jeg gør det her. Så jeg laver en rediger farve HTML og rediger farve CSS. JS, undskyld. Og lad os lige slette alt det andet her, for det skal vi ikke bruge til noget endnu. Så vi kun lige har det åbent, der skal være. Sådan der. Nej, sådan der. Jeg smadrer bare noget HTML ind. Og så laver vi lige en hurtig form. Og ligesom tidligere, den skal ikke have nogen action eller method. Og det den skal have her, det er en label til navnet og en knap, hvor vi kan gemme. That's it. Sådan. Den er der ikke noget overraskende i her, tænker jeg. Vi kunne eventuelt lige give formularen en overskrift, sådan at vi kan se, hvad det rent faktisk er, vi har med at gøre her. At vi ikke er i gang med at oprette en farve, men at vi er i gang med at redigere en farve. Så jeg laver bare lige en overskrift inde i formen, hvor der står rediger farve, sådan der. Godt. Den er lige til, er den ikke? Nu skal vi finde ud af, hvordan kan vi fortælle denne her HTML-side, hvad for en farve det er, vi er i gang med at redigere. Der er forskellige farver. Har farverne noget, der er unikt ved hinanden? ID. De har et ID. Alle farverne har et ID. Så kan vi vælge en bestemt farve, og så redigere det ud fra ID? Ja, det kan vi godt. Yes, that we can do. Så lad os finde ud af, hvordan vi gør det. Jo, først skal vi have et route til at vælge en farve. En enkelt farve ud fra i. Og det ved vi allerede, hvordan vi gør. For vi har gjort det med produkter. Altså med bøjser. Den der products-colon-id. Skal vi lige kigge på den? Den ligger over i index under routes. Oppe i toppen, der har vi vores alle products. Den der. Og så har vi den, der hedder et enkelt product. Den her.
Så det er sådan noget, vi skal ud i. Jeg smadrer lige ned i bunden til mit app-get farve, fordi så laver jeg det sammen med dem. Det er en god idé at tage tingene stående sammen dernede. Så du tager den der? Nej, jeg gør noget, der minder om det her nede i bunden. Dernede, hvor vi har app-get farve, den skal lige finde. Hedder det ikke en router på dansk? En router. Der findes ikke et godt ord for det på dansk. Jo, oh. Jo, hvis du skulle oversætte, men det er ikke det tekniske ord for det. Men du skal op et til route. Ja, og det er en router. Men det er fordi, det er udtryk, vi bruger. Vi siger route. Nå, okay. Men siger du farve? Du blander det. Ja. Men vi skal have fat i en enkelt farve, ud fra hvad for en ID farven har. Så derfor tilføjer jeg lige kolon, eller skråstreg, og så kolon ID. Og det var den der parameter. Det her, det er et parameter. Det parameter kan vi hive fat i request parents. Kan I huske det? Det var det, vi gjorde op i den samme med produkter. Når vi har gjort det, så skal vi bare lave vores callback function. Request response. Og så skal vi lave en SQL-sætning, der vælger en farve i databasen, altså select from data, from farver, where ID er lige. Det er vores klausul, vi skal have på. Så vi laver en SQL-sætning hernede. Let SQL be select. Og hvad skal vi have? Vi skal have ID og navn from farve. Hedder den farve eller farver? Den hedder farve. Og det er den samme SQL-sætning som ovenover. Kan I se det? Ja. Fuldstændig den samme SQL-sætning. Nu skal vi bare have en ekstra klausul på. En where-klausul hedder det. Som sorterer ud i resultatet. Where ID er lige. Spørgsmålstegn. Det var den der placeholder. Så laver vi vores DB-query. Fidus her. Som ringer op til databasen og siger, hej, jeg har en forespørgsel på noget. Forespørgselen, det er vores SQL-sætning. Vi har nogle placeholder i vores SQL-sætning, så dem skal vi lige erstatte. Altså, den her spørgsmålstegn, den skal vi erstatte. Det gør vi her med request params. Og fordi vi har kaldt den colon ID herop, så skal den også hedde ID hernede. Så hvis jeg havde skrevet, sådan der, så skulle jeg også skrive det her. Det er bare for at vise jer, det er os, der bestemmer. Men det er ikke os, der bestemmer. Jo, her er det. Men du kan ikke bare sige, hvis, i stedet for if. Jo. Jeg hedder det if. Nej, jeg mener selve, det er ikke det, jeg mener. Det må jeg godt. Det er ikke det, jeg mener. Så ved jeg ikke, hvad du mener. Jeg mener, at du kan ikke lave en if-sætning, ved at sige hvis på dansk. Du skal ikke skrive. Nej, men det er noget helt andet, du snakker om. Så når kan vi heller ikke bestemme det hele, jo. Jo, når det handler om parametre og parametrenavn. Ja, og det er det, jeg står og snakker om. Jeg står ikke og snakker om cykler. Jamen, jeg snakker om programmering generelt. Jamen, det gør jeg ikke. Nå, okay. Så det er det, jeg siger. Jeg står ikke og snakker om cykler. Jeg står og snakker om kæder det er til cykler. Sådan der. Så vi holder os til ID. Ja, ID giver jo mening, fordi det hedder ID-databasen. Det er derfor, jeg kalder det ID. Men jeg viste det bare for at fortælle, at det er faktisk også der bestemmer, hvad der står der. Mm? Godt. Så vi har vores SQL-sætning. Vi har vores den der array, der erstatter, hvad der står af spørgsmålstegn. Så mangler vi bare vores callback. Der har vi error-objektet, og så har vi, hvad der kommer ud. Nej, hvor skulle det være? Ja, jeg synes også, det mangler. Det gjorde jeg overfor det. Hvor skulle det være? Det mangler før, hvad er der? Det er der. Det var bare hurtigt. Ja. Yeah. Pas. Og så laver vi lige vores error check. Er der en fejl? If error. Jamen response status. Der var nogen, der klokkede i det. Hedder den der statuskode. Og return. Sådan der. Og hvis der ikke er en fejl, jamen det jeg skriver hernede under, det er så det, der kommer til at løbe. Og der skal vi bare have spyttet rows ud. Her. Kunne man gøre det, lave et tjek, der lige finder ud af, er der overhovedet noget?
er der en dims i databasen, der har det her ID? Fordi hvis der ikke er fundet noget, så skal vi jo spytte en anden statuskode ud. Hvad er det for en statuskode, kan jeg regne ud, hvis der ikke er fundet noget? 404. Så vi siger if rows length. Nej, vi siger if not rows length. Altså hvis der ikke er noget i rows. Så siger vi response status 404. Den bliver ikke fundet. End. Og så return. Hvis vi kommer herned, hvis det lykkes os at komme hele vejen herned til, hvor den står og blinker nu, markøren, så er det lykkes, så får vi en is, siger du. Er det en stor is, eller er det en fløde is, eller er det en chokoladeis? Ja, det var også det, jeg ville sige, men jeg tænkte, det ville jeg lade være med. Så vil jeg ikke være med, hvis det er chokoladeis. Tak, Nå, det gjorde hun. Nej, det gjorde han. Nej. Jeg vil hellere have en lakseis. En laksekage. Laksekage. Ja, det ved jeg ikke. Rejsuppe. Silma, hvad hedder det? Silma. Hvorfor snakker vi med is, Christian? Det ved jeg ikke. Så hvis vi kommer helt herned, så får vi is. Men så er det jo fordi tingene er lykkes. Vi har fundet en række i databasen. Så skal vi bare spytte den ud til brugeren. Og i stedet for at spytte et array med et element ud til brugeren, så vælger vi bare det første element i rows, det vil sige 0, index 0, og spytter det ud til brugeren. Og det gør vi sådan her, res, send rows 0. Ja, fordi at det er et array. Rows er et array. Og vi vil bare gerne, i stedet for at sende et array afsted, så vil vi bare gerne sende det første objekt i array afsted. Jeg har det altså brugt. Ja, jeg har. Det er ikke nyhed, det der. Det eneste, der er nyt i virkeligheden i den her sætning, det er, og det er det faktisk ikke engang. Der er ikke noget nyt her. Vi kunne sige, at det her har vi ikke lavet før. Vi kunne også godt passe den her lidt mere til at lave det til et, og putte en URL på. Lave et tomt objekt, putte en URL på og lave et dataobjekt. Ligesom vi tidligere har gjort. Det kunne vi godt gøre. Men det vil jeg lade jer om at gøre. Nu skal jeg bare vise konceptet. Så ude i browseren, hvis vi... Hov, jeg har da lige glemt noget. Jeg bliver nødt til lige at få versionen på her. Version plus. Ellers virker det ikke. Sådan der. Hvor var det? Det var bare oppe i AppGet, der puttede jeg lige version foran. Hvordan virker det ikke? Jo, så skal jeg bare ikke skrive API-version. Så hvis jeg går herop og skriver farve, hvad sker der så? Så får jeg alle mine farver. Nej, og det er fordi jeg ikke har lavet... Gå væk. Og det er fordi jeg ikke har lavet den med version herop. Så hvis jeg lige gør det. Det er fordi jeg ikke har rettet al min kode til. Jeg har ikke lavet lektier i går. Hvad? Så nu burde det virke. Så får jeg alle mine farver. Men hvis jeg nu bare gerne vil have blå, hvad skal jeg så gøre, Seras? Det var et spørgsmål for mig. Ja, kom med det. Han skriver, hvis min stil til farve hedder at indvide egenskaber farve, skal min kode, vi lige har skrevet, så også være at indvide egenskaber farve? Ja. Ja. Ja, Mark, det skal det. Just do it. Hvorfor skriver det? Under mig, hvad er det med de egenskaber? Det var bare lagt min... Jamen, det er noget Mark har lavet. Ja, det ved godt. Ja, det virker. Men det må du også gerne. Du må godt undre dig. Men det er bare den løsning, Mark har valgt. Ja, og det virker, så er det jo godt. Ja, og der er ikke noget galt med løsningen. Det er bare man sørger for at dokumentere den. Så er det jo fint. Selv tak. Vi har alle farverne herude. Nu vil jeg gerne have fat i den blå. Hvad skal jeg gøre? Okay, så hvorhen? Undskyld. Spørgsmålstegn? Nej. Kolon? Nej.
Skal jeg bare skrive ID? Skråstreg. Og så ID. Sådan der. Nej. Jeg skal bare skrive ID'et. Så hvis det er blå, jeg vil have fat i, så er det ID 6 på min i hvert fald. Så jeg skal bare skrive et 6'er. Nej. Voilà. Nej. Jo. Men hvad nu, vi skal huske? Men nej. Men jo. Okay. Ja. Vi skal huske, hvad vores farves ID er. Mm. Det skal vi. Men jeg kunne se det herovre. Jeg kunne se her, at den, der hedder blå, den har ID 6. Jamen så ved jeg, hvis jeg går herop og går ind i mappen, der hedder farve, og beder om den, der hedder 6. Kan jeg huske, jeg snakkede om det der med mapper? Vi går ind i en billedmappe, og så vil jeg hente lige præcis det billede. Men så skal jeg jo bede om navnet på det billede. Vi bruger bare ikke navnet, vi bruger ID'et. Ja. Mickey? Okay, det var bare en hosa. Ah. Cannot get. Jamen, så er det fordi, den ikke har registreret det her route endnu. Tito, hvis du får cannot get på sådan noget her, så er det muligvis fordi, dit route ude i VS Code ikke er blevet registreret. Altså, det her route, der er her. Jo, npm run dev. NPM run, det er det, vi skriver for at køre et run script. Og dev, det er fordi, vi har kaldt vores script dev. Vi kunne i virkeligheden have kaldt vores script for Fluffendorf. Det kunne nok være svært. NPM run Fluffendorf. Vi kunne også skrive NPM run Flurket Herkendorf. Det er endnu mere besværligt. Eller NPM run dev supercalifragilisticexpialidocious. Ja, det er ligesom det, du snakker om passwords den anden dag, om at det skal ikke være, ja. Hvem skriver det? Mig. Dig? Okay, hvad siger du så også? Hvad er fejl? Jeg bruger din ven, Helmer. Ja, havde jeg set, der var nogle andre, der havde fået også. Prøv at slet package log JSON. Ja. Afinstaller, altså npm on nodemon. Og npm i Nodemon. Og du er sikker på, at du står nede i serveren? Ja. I AV? Altså, og du er inde i servermappen, nede i konsollen. Ja, så dumt at slette. Det er en ofte fejl, det der. Ja. Du har slettet package log. Ja. Så siger du npm on Nodemon. Så bliver den i afinstaller. Og så npm i Nodemon. Eventuelt bindestreg stort D. For lige at installere den igen. Og så prøver du en gang til. Vi fejlretter. Fantastisk. Flyt dig. Og den tør den. Den er mod. Som man siger. I går. Hvis I skal se en anden skærm, så går vi højt, så skal jeg nok flytte den. Men jeg lader uden så det her med klemme fejlretten. Cast code war. Hvad laver du på din gode side? Det var fordi, jeg siger, at det er fint det der, men jeg ved ikke, om det er mit internet, det er jo uheldigt. Sådan hver 15 minutter eller sådan noget, så bliver det sådan en robot, og så skal jeg hoppe ind i samtalen, og så er det normalt igen. Har de andre gode? Nej, så det er jo til lige den tilfælde. Det kan også være, fordi du sidder i hovedet. Ja, det kan også være. Jeg vil bare lige sige, at nogle gange, siger, derfor jeg hver 15 minutter hopper ud af samtalen, så er vi har slet ikke lagt mærke til nu. Jeg ved ikke, om den kommer op med det, men det kan godt være, den popper op på hans eneste gang, ved jeg jo ikke. Ja, åbenbart. Hvor ligger... Jeg kan sætte ikke lade være med at tænke på den der som en Digimon eller hvad, men han har sagt det der Nodemon. You're welcome. Det er sjovt, det vil hjælpe. Ja, fordi, men nu tilføjer jeg lige den address send. Bare under den ene der, den lige der, eller den første der, for product. Det er jo fint. Kun så længe jeg kun har den ene sted. Ja,
Ja. Skulle du kun tilføjes under ID, eller skulle du tilføjes andre steder? Nej, ID under product, eller skulle den også være andre steder? Det er et godt spørgsmål. Men jeg har den kun under product nu, og ID kun product nu. Jeg mener, hvorfor jeg sagde, at den skulle være under alle efter. Den her rest end, som vi sagde i virkeligheden, den har jeg tilføjet kun til product nu. Så virker også det lige igen. Men kun, men hvis jeg sætter den på de andre også, så også har den noget der, så dør der, så vi sætter også der rest end update. Men hvad dør den på? Altså, hvad står der? Så dør den. Men hvis jeg tilføjer de her 5 linjer, som vi lavede før, så tænker jeg, så må det virke forhåbentlig. Så ja, det var også en, men vi får vel tid til at med at rode videre med. Lige nu, der er jo ikke mere fælde i dag, så bare jeg. Nej, jeg tænker, de ting, han, lige nu har vi kun lavet på en, at vi får vel tid til at tilføje på de andre. Det gør jeg også super. Ellers må du gøre det nu. Ja. Nej, lige nu der dør den, fordi vi sender 2 ellers, eller 5 eller 9. Hvad tænker du? Jamen, hvis du sender, laver det der update til. Nå, i en af de andre? Ja, ja. Så sender du 2 ellers, så dør de jo. Men hvis vi retter vores L-sæt lige i andre, så burde det ikke. Det kan godt være, at vi prøver. Så vi lige... Hvis vi er en af det. Jeg vil lige tilføje den til alle gælderne. Alle gælderne. Ja, sjovt, at du får den her fejl, fordi der var jeg oplevet lidt med Tanner på Google går, og så rettede det. Vi slettede 0 modules, package lock, og afstedet og installerede det. Ja. Og så videre. Og jeg har lige prøvet at gøre det her. Det er nok. Vi har ikke en fejl før. Den er lav. Jeg skal lige se, hvor mange versioner på den. Er den på products, altså på den, den vi lavede i går? Altså i? Ja, den ene indekter, vi også, den hedder app-kort eller get-kort. Den lange indekter mange. Samme version. Okay. Så må du skrive Note app i stedet for, og så stop og start hver gang du har lavet en app. Yes. Ja. Der ligger en serviet der nede, tror jeg. Det er den her, der hedder appgate. Version plus product. Okay, vi kører lidt videre. Nu har vi et route, hvor vi kan hente en enkelt farve. Så over i vores rediger farve HTML side, der skal vi jo have denne her value til at være den farve, vi er i gang med at redigere. Nu starter jeg lige en live server på denne her, så vi lige kan se den super flotte, smukke, fantastiske formular her. Er den ikke smuk? Der er ikke et sæde tørt. Nu er vi på en HTML-side. På denne her HTML-side, vi skal have fortalt JavaScriptet, der kører på denne her HTML-side, skal vi have fortalt, hvad for en farve vi er i gang med at redigere. Hvordan kan vi gøre det? Hvad kan vi bruge? Tænk hi-fi corner. Der er noget, der ikke er så langt. Nej, men principperne har I jo lært. I må også gerne være med inde ved siden af. Men kan du gå tilbage til koden? Jo, det kan jeg da godt. Hvad siger du? Nej, det er længe siden med hi-fi-corner. Ja, hi-fi-corner er længe siden, det er du ret i. Brug ID'et, siger Jacob. Hvordan? Lav det som et URL-parameter. Så hvis vi oppe i... zoomer jeg lige ind, så I kan se, hvad fanden der foregår. Hvis vi heroppe skriver... ID er lige 6. Ikke? Det var den, du snakker om før. Så har vi fortalt på HTML-siden, der har vi fortalt JavaScriptet. Fordi via JavaScript kan vi jo gribe fat i den der. Ikke sandt? Så har vi fortalt, hvilket ID det er, vi gerne vil lege med. Så lad os lige prøve at se, hvordan vi hiver fat i det ID der. Vi går over i koden. Tilføjer lige scriptet hernede i bunden, det havde jeg glemt fra før af. Rediger. Farve og ikke HTML, JS, sådan der. Sådan. Og når jeg tilføjer den, så åbner jeg bare lige redigere farve JS.
Det første, vi skal gøre, det er, vi skal tjekke, hvad der står oppe i URL-parametret oppe i toppen. Hvordan kan vi gøre det? Vi vil gerne have fat i ID'et her. Hvordan kan vi få fat i det fra URL-parametret? Noget Windows URL? Ja, og så params. Den der. Search params. Er det den, vi skal have fat i? Vi behøver faktisk ikke skrive window foran, fordi hvis noget hænger på window, så er det en global. Så vi kan faktisk bare skrive sådan der. Det er det samme. Der står det samme. Så længe vi er i browseren. Er det nok? Nu gælder du. Vi skal ud til noget der, ikke? Men den er heller ikke god nok. Vi kan faktisk gøre noget andet, der er endnu nemmere. Vi kan tage den, der hedder Window Location. Har jeg arbejdet med den? Den der. Window Location Search. Lad os lige se, hvad det er. Så vi konsollogger den lige, bare for at være nysgerrig på, hvad det er for noget. Går vi lige herud i browser. Fik jeg lukket den? Nej, det var herover vi var. Sådan der. Går lige ud i konsollen. Og hvad står der der? Der står... Spørgsmålstegn. ID er lige 6. Men det er fordi jeg har skrevet det her op. Det er fordi der egentlig står ID er lige 6 i URL'en. Så det skal man lige have med først, før det virker. Ja, suk. Det havde jeg jo skrevet, og så gik jeg jo tilbage til... Nå, ja, okay. Så hvordan får vi trukket den information ud, vi gerne vil have ud her? Vi vil gerne bare have 6-tallet alene. Hvordan kan vi det? Kom nu! Nej? Okay. Vi kan gøre nogle forskellige ting. Nu har vi ID'et der. Lad os lige kalde den noget andet end ID. Det giver ikke mening at kalde den her ID lige nu, så vi kalder den Search Params. Ja, Tito, det kan du godt have ret i, men vi skal, det kan vi ikke bare gøre sådan, som du muligvis tænker det, tror jeg. Vi bliver nødt til lige at lave det her om til en URL search parameter streng, og det gør vi ved at sige new URL, search params, og så pakke window location ind i. Jeg zoomer lige lidt ud, så vi kan se, hvad der foregår. Sådan der. Muligvis, der bliver faktisk lidt tvivl. Det kan godt være, det er bare window location, vi skal gøre det. Window location href. Det er URL-strengen. Hele URL'en. Er det så også? Nej, det har intet med local storage at gøre. Ja, nu gætter vi lidt. Men nu har vi search params. Det er nu et instantieret objekt af URL search params. Objektet, det store objekt herhen, det grønne. Som er blevet lavet på baggrund af selve URL'en. Det vil sige hele URL'en. Hele URI-strengen. Hvad kan vi så gøre med det? Vi kan hive fat i den, og så kan vi sige get ID. Det er jeg blevet ved med at gå det forkerte sted hen. Sådan her. Null står der.
Ah, der står stadig noget. Var det ikke sådan? Det synes jeg sgu da, det var. Lad os lige se, hvad vi får ud af den her. Så får vi URL Search Parameters, og hvad indeholder den? Den indeholder... den indeholder sgu da get. Den indeholder da netop get. Det var det, jeg gjorde for helvede. Ja, ID. Hvorfor siger den det noget? Hold op, sådan der. Nå. Ej, det er sådan her, det virker. Nu stopper du, Brian. Nu bliver jeg træt af mig selv. Det er sådan hjemmesendt. Var det ikke det, vi snakker om? Det er ikke noget, det er sådan. Nå, kun noget, der er sådan. Bum bum bum. Skal vi lige lave en URL først? Eller vi kan måske bare tage window location search. Lad os lige prøve det. Nu gætter jeg lige lidt. Så du ikke tak bedre en titel nu. Ej, men mine gæt er lidt kvalificeret, tror jeg. Yes, den er der. Ja, det virker med search. Det var det, der skulle til. Det var ikke href, der skulle stå deroppe, det var search. Heroppe i hjørnet. Godt. Så nu kan vi bare hente et enkelt parameter gang. Det vil sige, at vi kan have lige så mange parametre, vi kan, og vi kan hente dem ved simpelthen at bruge get-metoden her. Okay? Så det vil sige, nu kan vi sige... Let ID be sådan der. Okay. Nu ved vi, hvad ID'et er. Det ID, der står. Vi kan godt have nogle fejltjek på. Lad os sige, er der overhovedet et ID oppe i URL'en? Hvis ikke der er det, fejlbesked fra. Men det ved I godt, hvordan man gør. Det er jo en if-sætning. Og så noget dom-manipulation inden der. Andet er der ikke det. Så det vil jeg ikke vise jer. Men nu har vi et ID fra Search Parameters. Så skal vi have lavet et fetch til API'et. Hente navnet ud og putte det ind i formularen. Sådan at navnet på den farve, vi er ved at redigere, allerede står i inputfeltet fra starten af. Ja? Ja, det er. Lad os lige hente inputfeltet først. Hvad hedder inputfeltet? Det hedder bare navn. Så skriver vi her let navn be document get element. Hvor er det const, når du ikke ændrer på variablen? Hvad siger du til mig? Hvor er det const, når du ikke ændrer på variablen? Fordi jeg ikke ændrer på den. Så skal du have const? Nej, jeg skal ikke. Ja, du skal ikke. Jeg kan. Men det er bedre. Nej, det er det ikke. Fordi så kan du læse det bedre. Nej. Jo, så ved Nej. Du, når du kigger på det, kan der også. Jamen det ved jeg selv. Det ved jeg jo godt. Hvad så vil du give det til anden? Men det gør jeg ikke. Hvad så vil du gøre? Det er min kode. Det er bedre at vende sig til det rigtige. Men der er ikke noget, der er rigtigt og forkert her. Nå. Jeg vil sige, at du skal på frem. Ja, men jeg vil sige, at du deler mig. Nå. Hvis du bruger konst, så kan du ikke ændre den. Nå. Hvis du bruger let, så kan du ændre. Ja. Men hvis du bruger konst, hvad nu hvis jeg siger til dig, så kan du ændre den? Det siger jeg, at du tager fejl. Okay, lad os lige teste det. Jamen det der er nu. Okay, det er det ikke. Der kan du godt tilføje, fordi der ændrer du ikke for Apple, der ændrer du indhold af Apple. Okay, men her ændrer jeg også indholdet af den variabel. Nej, der initialiserer du. Nej, jeg initialiserer ikke noget, jeg assigner. Ja. Nej, den dur ikke, mester. Godt. Vi har fat i vores search parameters, vi har fat i vores ID, vi har fat i input-feltet, som vi har kaldt navn.
Så nu skal vi lave et fetch til API'et, HTTP, lokal hoste, sharing. Og så skal vi have sat et ID ind der. Åh nej, der skal lige stå farve. Sådan der. Og så skal vi have sat et ID ind efter den her skråstreg. Og den nemme måde at gøre det på, det er ved at lave det her til en template string. Ikke? Det har jeg arbejdet med før. Det ved I udmærket er. Sådan der. Hvad skal vi så gøre? Ja, jeg kan godt lide at gøre det på en ny linje. Så vi siger .den. Og vi får et response tilbage. Lad os bare kalde det. Nej, for jeg vil gerne gøre noget andet først. If response status ikke er lig med 200. Hvad siger du? Nå, det er ligatur, det er i virkeligheden bare sådan der. Det er bare på min computer, der får jeg en ligatur. Den er pænere at se på. Det er det samme som pilen, den fat arrow herop. Det er i virkeligheden også bare, men den ser pænere ud sådan der. Så ja, det er bare ikke lige med jo. Hvis den ikke er lige med 200, eller... Hvordan er det? Jamen det er en ligatur, det er noget jeg kan, fordi jeg har en font installeret, der understøtter ligatur. Det er bare udråbstegn to lighedstegn. Men du har lige med to gange, ikke? Jo, et udråbstegn og to lighedstegn. Den er ikke lige med. Er ikke lige med. Ja. Det behøver jeg ikke lære af, hvordan man skriver. Det kan vi ikke kun også. Jesus, hvad er det? Jesus. Jesus. Jeg hedder sgu ikke Jesus. Jesus. Så hvis respons ikke er lige med 200. Okay. Så får vi jo ikke noget JSON tilbage, vi kan spytte tilbage i hovedet på brugeren, vel? Det får vi jo ikke, vel? Men skal vi ikke lige gøre dem opmærksom på det? Så hernede, der kunne vi lære noget... Nej, en alert. Alert er det værste. Hold jer fra alert. Alert er et bandeord. Det sagde jeg også om float, indtil I ikke sagde det længere. Jeg bruger ikke ind og HTML. Nej. Du bruger? Nej, jeg bruger ikke ind og HTML. Du bruger indertekst. Ja, men det er noget andet. Indertekst indeholder jo ikke dot notes, som du skal manipulere efterfølgende. Det gør indertekst. Men det kommer an på, hvordan du bruger den. Man kan godt bruge den, sådan at det ikke breaker din event loop. Dom-manipulation. Manipulation med fejlbesked. Return. Igen, det gider jeg ikke vise jer. Return. Response. JSON. Sådan der. Okay. En ny .den her nu. Hvor vi netop tager vores data, vi har fået. Data. Sådan der. Og den data, den skal vi have puttet ind som value på vores inputfelt. Som hedder navn. Herop. Den har jeg jo lavet herop i toppen. Ikke? Så navn.value er lige data.navn. Tror det virker? Helt sikkert ikke hos mig, fordi det er ikke kommet så langt. Den virker i hvert fald hos mig. Der står blå nu. Jeg går tilbage på koden, så jeg lige kan få lov til at kigge lidt. Men hvad er fejlene? Jamen det er ikke, det er jo sådan nogle, jeg kan se, der mangler noget. Der kommer sådan små styrsnaler, ikke? Nå, små røde linjer og noget. Ja, og sådan nogle ting. Så ved jeg, der er et eller andet, jeg ikke har fået med. Ja. Altså, hvis I får nogle røde linjer, sådan nogle, der kunne for eksempel være en rød linje under denne her, eller under denne her, eller et eller andet, så er det fordi, I har en linter installeret.
mit råd til jer, afinstallere de der lindere. Don't do it. Don't do it. Lande det op, og det er fordi der er et eller andet, der ikke er sådan, det skal være. Det er min HTTP. Hvorfor? Altså, er det det her oppe? Nej, her. Er det det rigtige backtext, du har? Det er det. Det prøver jeg igen. Nu fik jeg jo den her opsvang. Nej, det er ikke det, der er lidt mere. Det er Fortix, jeg har fundet. Forward ticks, stedet for back ticks. Eller som de hedder på rigtig godt gammel dansk, accent de gy. Accent de gy. Det hedder, nej, gåsøjne. Det er noget andet. Gåsøjne er faktisk ikke, det her det er ikke gåsøjne. Det er citationstegn. Gåsøjne, det er jo de der, der er dobbelt. Sådan nogle, større end mindre end, der bare er dobbelt, så der er sådan en der. Ja, det er gåsøjne. Jeg er i linje 15 eller hvad, deromkring? Ja. Jeg er også. Nå. Det kunne muligvis være fordi, at der ikke bliver svaret tilbage rigtigt her. Ja, altså routet skal jo hedde det her over på serveren. Ja, men det er der, den går galt. Lad os lige fortsætte, fordi det er en lidt større ting at rette der, tror jeg. Så nu har vi lavet vores formular. Den er klar. Jeg bliver ved med at gå derover. Sådan der. Så nu står den rigtige her. Og hvis vi lige tjekker af med, at jamen, lad os prøve at putte et andet ord ind, eller et andet ID ind. Nu sætter jeg bare 9 ind. Den fandtes ikke. Hvad har vi så? 7 måske. Den fandtes heller ikke. Hvad fanden har jeg i min database? 4. Sort. 4 er sort. Så den findes. Så nu kan vi på en eller anden mere dynamisk måde lave en liste på en anden side, hvor vi kan klikke os ind på den farve, vi gerne vil redigere, som sender os videre til denne her formular. Så vi behøver kun én formular, selvom vi har 73 farver. Det er meget smart. Ikke? Bare sig ja. Så hvad skal vi nu? Nu skal vi ændre farven. Altså skrive noget andet end sort. Det kan være, at vi vil ændre den til sort med stort S. Eller ændre sort til død. Til grønlænder. Til corona. Det synes jeg var racistisk. Det var racistisk det der. Til corona. Til corona, ja. Det er også sort. Corona er det sort. Men det skal jo sendes et eller andet sted hen. Den formular, vi sender afsted her, når vi trykker gem, den skal jo sendes et eller andet sted hen. Ikke sandt? Den skal sendes tilbage igen. Til serveren. Ja. Så lad os lige lave noget over på serveren, der kan tage imod det. Når vi skal når vi skal hente en ting, så bruger vi get-metoden. Når vi skal oprette noget nyt, så bruger vi post-metoden. Når vi skal redigere noget, så bruger vi... Hvad siger du? Update. Nej, det hedder den ikke. Den hedder put. Den hedder put. Den hedder put. Ja, put eller patch, men vi bruger put. Post til update. Du må ikke bruge post til update. Men du må godt. Nej. Hvem siger det? Men du må godt. Det gør jeg, og det siger HTTP-specifikationen rent faktisk også. Nå. Læs HTTP-specifikationen. Der står post bruges til at oprette nye ressourcer. Ja. Put og patch bruges til at redigere. Det, siger, det ja, du kan. Ja. Men det er ikke det samme som, at du må. Nej. Jeg kan også køre for stærkt ud på motorvejen. Men hvis jeg gør det, så kommer en politimand og hoster mig i hovedet. Så får du corona. Ja, så man får corona af at køre for stærkt. Så ved I det. Godt. Vi har vores app get alle farver. Vi har app get en farve. Har vi også noget opret farve? Nej, det har vi ikke lavet. Jo, det har vi det lavet. Har vi? Jeg har ikke lavet en get på den. Har vi ikke noget? Jo, det er app post farve. Skal vi så ikke lige lave en app put? Jo. Det gør vi. Det skal vi i hvert fald. App put. Put. Men du skal have version først. Ja, ja.
Version plus, og så... jeg ved godt, hvordan man gør det her. Jeg har prøvet det før. Har du ikke brugt the arrow functions? Det forstår jeg ikke. Hvorfor bruger du ikke det nye? New and shiny, lad os bruge det. Yeah. Hvorfor? Hvad er det arrow functions gør? Det gør, at this word ikke bliver bundet. Og en ting mere. Og det ved jeg ikke. Det var det, om det er en leksikal eller ikke leksikal funktion. Ja, det er rigtigt. Men det gør faktisk også noget andet. Det har et implicit return. Ja, det er rigtigt. Og hvorfor skal jeg bruge en funktion, som giver mig et implicit return, for lige bagefter at fjerne det implicit return? Det gør jeg jo ved at lave kolde. Det er der ingen idé i. Men det var, der er flere, der er færre ord at skrive. Ja, men det her det er mere læsbart. Og det synes jeg ikke. Nej, men det må du godt synes. Det er helt tilladt. Det er tilladt. Det må du gerne, men jeg har ret. Nej. Jo. Ja. App put. Så den her, den fanger alle put requests til det her endpoint. Ikke sandt? Så hvad skal vi gøre med det? Vi skal jo gemme noget i databasen, så vi skal lave en ny SQL-sætning. Let. SQL. B. Det kan heller ikke komme bag på af det her. Nej. Update. Update. Farve. Sæt navn til where ID. Jeg tror jeg skrev det slags query en million gange. Altså jeg har ikke lavet andet siden. Dengang jeg var en lille pige der hed Jytte, der lærte jeg at gøre det her, og så har jeg ikke lavet andet siden. Jeg var 10 år gammel. Du var 2 gammel? 10. Er du ikke stadig det? Ja. Men prøv at høre, dengang jeg var 10, og var en lille pige, der hed Jytte, der var SQL jo ikke engang opfundet. Nå. Så har du opfundet SQL, eller hvad? Hvad siger du? Er det du siger, at du har opfundet SQL? Nej, jeg har bare levet i en verden, hvor det ikke fandtes. Det har du lige sagt. Nej, det sagde jeg ikke. Det har du sagt. Update farve, sæt navn til noget, hvor ID er lige med noget. Placeholder, dem kender vi ikke nu. Lad os lave vores DB query, hvor vi sender en besked afsted til serveren. Jeg vil gerne udføre den her SQL-sætning, siger vi til serveren. Og der er nogle placeholder i den sætning, vi gerne vil have udført, så dem skal vi lige erstatte. Og nu skal vi erstatte dem i den samme rækkefølge, som de kommer op i SQL-sætningen. Så det vil sige, denne her placeholder først, denne her placeholder bagefter. Den første placeholder, den handler om navn, og den kommer fra vores formular, så den ligger inde i det der request body objekt, kan I huske det? Ja. Og jeg skal bare kalde den navn der. Det har vi ikke lavet endnu over i frontenden. ID'et, det kommer fra UL, i et parameter derop, så det er request params, og den hedder ID, fordi vi har kaldt den ID her. Ja. Så mangler vi bare vores callback, error, result, sådan der. Og ligesom før, lad os lave et fejlcheck til at starte med. If error response status, noget gik galt, end return. Hvor kan du bare skrive response.sendstatus og så return? Du kan ikke skrive send status. Send status, den har jeg aldrig set før. Det kan man godt. Ja, men det gør jeg ikke, fordi det her det er tydeligere. Hvad nu hvis jeg havde brug for at sende noget indhold alligevel? Skal jeg bare gøre sådan der? Ja, det er rigtigt. Ja. Men hvis du ikke skal... Nej, men det er det. Vores kode skal være klar til at kunne blive ændret. Så let som muligt. Ja. Det er også en del af argumentationen for konstant lidt. Mm. Så nu har vi taget vores fejl. Nu er alt lykkes, når vi er hernede, hvor den står og blinker. Og hvis alt er lykkes, hvad for en statuskode skal vi så sende tilbage? 201. Godt spørgsmål. Nej, for det 201 er oprettet. 201 er OK created. Ja.
Men lad os se, om der findes en for... Jeg tror bare 200. Lad os se, om der findes en for oprettet, eller for opdateret. 200 OK. 200 OK. Det kunne det godt være. Lad os lige se. Sender vi noget indhold med tilbage? Nej. Det gør vi jo. Vi sender det jo noget nyt indhold. Du har rettet det, så det er noget indhold, du sender tilbage. Jamen, i vores response, altså herover, i vores response her, sender vi det indhold med tilbage i vores response. Det er ikke nødvendigt. Nej. Nej, det gør vi faktisk ikke. Så i virkeligheden burde vi bruge den der. Hvorfor 200? Fordi der ikke er noget indhold. Er der indhold med 200? Ja. Eller der kan være indhold, men hvis der ikke er noget indhold, så sender vi 204 med. Der modsiger du dig selv, fordi der siger du, at man skal gøre koden klar til at blive ændret. Og der går du, der er du meget specifik med, hvis du siger 204. Der skal du ændre det til. Jo, men her er jeg jo nødt til at følge nogle regler. Her er jeg jo nødt til at følge nogle HTTP-specifikationsregler. Mm. Det skal jeg jo følge. Så skal du ændre det til 200, hvis du ændrer det til noget indhold. Ja. Det var det nemt. Ja. Så får du 10 minutter for det. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Konsulentløn. 1200 kroner i timen. Per påbegyndt time, så jeg skal arbejde i 3 sekunder. 1200 kroner. Ja. Sådan gør vi det. Det er mere penge, end luder. Hvad siger du? Jeg ved ikke, hvad en luder tjener. Det ved jeg heller ikke. Der er nok mange. Er nogen inde ved siden af, der ved, hvad sådan en tjener? Nej. Asger siger, at Mark ved det. Godt. Så nu har vi et route her, der kan tage imod put requests og gemme noget i databasen ovenkøbet eller opdatere noget i databasen, ikke? Så lad os se, om vi kan få vores form her til rent faktisk at gøre det. Og der skal vi jo hive fat i formelementet og lave en submit event listener. Tænker jeg. Skal vi ikke gøre det? Jo, det synes jeg var en god idé. Så gør vi det. Og den smadrer jeg bare ned i bunden her. Og kan I huske den her? Ja. Du svarer på alles vegne. Jeg bruger det konstant i min apps. Du svarer på alles vegne? Ja. Okay, så alle kan huske det, fordi du svarer ja. Det er rigtigt. Okay. Det regner også med. Men det kan vi godt. Vi har lavet dem her 8 milliarder gange, cirka. I går. Okay. Så når vi trykker submit på vores form, så sætter vi denne her event i gang, denne her eventlæsning i gang, og vi sørger lige for, at formen rent faktisk ikke bliver sendt afsted. For vi skal sende den afsted asynkron, så vi skal lave fetch. Ajax. Fetch, http, lokal hoste, port 3300, API, V1, og så skriver I det, som jeres hedder. Min, den hedder sådan her. Og igen, vi skal sætte et ID ind der, så i stedet for en almindelig string, så laver vi lige backticks. Og husk, at det er rigtige backticks og ikke forwardticks. Og vi kan bruge ID'et igen. Det samme ID, som vi brugte ovenover. Det har jo ikke ændret sig. Og så sætter vi et objekt med. Og her, der skal vi fortælle den, hvilken metode. Vi skal sende nogle headers med, og vi skal sende en body med. Metoden er put. Det er ligesom lørdag aften. Headers, og den hedder content type, kan I huske det? Applikation, JSON med jernrør,
og body. Body, body. Og der sender vi bare navn value med. Ja. Det er godt. Tak. Måske kan du fortælle om noget om structuring? Nej, fordi det har absolut intet at gøre med, hvad vi laver lige nu. Nej, men det er brugbart. Ja, men bare fordi man synes, noget er brugbart, er ikke ens betydende med, at man skal afbryde alt, hvad vi laver for at blive med i det. Ja? Nej, okay. Jeg trækker lige vejret. Nej, jeg ved ikke, hvor hurtigt det er derinde. Det er Mark, han sidder og sover, tror jeg. Der er pause. Nej, der er ikke pause nu. Der er pause for et minut siden. Men nu har vi faktisk lavet noget, der virker, så efter pausen, der tjekker vi, at det virker. Skal vi ikke sige det? Jeg skal lige tilbage. Nej, jeg stopper bare optagelsen. Rolig. Den skal lige tygge igennem, og så er det derude. Så den skal lige have lov. Stop.